Ja, hejsa. Det er Kjelds Modded Test World nummer 1. Prøver vi at se, om vi kan finde ud af et eller andet. Om vi kan lade sig gøre det hele taget at få optaget noget som helst. Men det må vi se på. Vi prøver i hvert fald. Vi starter med at give vores nye world et navn. Og hvorfor ikke kalde den Kjelds Modded Test World. Udgave 1. Og vi prøver lige at se. Seed. Tja, det kan vel være lige meget. Og hvis vi skulle løbe fast, god ting, så lad os se, hvor vi lander. Sørme jo, der kom en verden. Og om vi ikke landede spawnet under vand. Det har jeg da alligevel aldrig prøvet før. Nå. Men vi skal vel have nogle basic ting at gøre godt med fra starten af. Så vi må hellere lige få banket lidt træ. Sådan. Og må ikke vi lige skulle lave et eller andet her med det samme. Så vi har lidt at starte ud med. Et sværd er altid godt at have. Og en økse, vi skal have fældet lidt mere træ. Og vi skal nok også bruge nogle flere stiksværd, tro, fordi må ikke lige, vi skal hurtigst muligt have fundet lidt sten. Det kunne jeg godt forestille mig, at det kunne være rimelig smart. Så vi tager den her med os, og så går vi op og ser, hvor pokker vi alt andet end en masse træer. Og vi har får et eller andet sted. Det er en god ting. Fordi så kan vi nemlig både få lidt mad og lidt sengetøj, så vi kan lave vores en seng. Se, det går jo skide godt. Så er verden slet ikke lige så ond længere. Sådan, Johan. Og en kobasse. Jamen, ved du hvad? Hold da kæft, han kan lave stærkt, den dumme ko. Men ikke stærkt nok. Den skal jo have lidt rimelig mange slag med en træduskær. Men det får vi lige lave dem på ret hurtigt. Sådan.
Så vi får lige slagtet den til at køre. Så. En strand. Jamen dog. Hvor du på vej en god passe. Du behøver sikkert gå så langt. Fordi det kunne jeg lige ordne. Nå. Vi kom til Mægeforland. Og en eller dævnen stor skov. Det er der godt nok bare skov og skov. Nå. Pyt. Et eller andet sted skal vi være. Kan jeg vide, hvad det er for en bandit, det der? Det er nok en af de her nye mods, vi har prøvet. Det kan være farligt. Ja, det kunne være farligt. Den skulle man ikke gå hen til. Nå, det er da rart, man har et dead point at vende tilbage til. Det skal man nok lige have lidt mere påklædning til, før at man skal slås med den slags. Men så lærte man jo det. Var det ikke herovre et sted? Jo, det var. Jeg tror lige, det var hernede. Min sanden. Lad os stå lige i stykker og se. Ikke en dyt fik vi. Nå. Jamen, okay, så starter vi da bare lige igen. Der er der ligesom kun en vej forfra. Så banker vi bare lidt træ igen. Nok en gang. Vi må nok heller lige tage et mere. Det fik jo hurtigt ben at gå på. Og alt vores dejlige mad. Det blev da pist borte. Nå. Jamen, så er det da godt, vi kan høre nogen får et eller andet sted. De er her et eller andet sted. Der var et. Nå, men vi starter ligesom sidst. Forfra igen. Og fik lavet nogle pinde. Og fik lavet lidt crafting table. Sådan. Det fik vi hurtigt sat op. Det var ikke den. Den var den. Det gik jo egentlig meget godt til at starte med. Så er det da bare på jagt efter noget mere mad. Så lidt der. Så ikke vi kan lige klare os lidt. Den der, den hugger vi lige med. Sådan. Kan jeg få bag, så var der. Der var der.
Men sætter 1, det er jo ikke nok. Hvor er dine venner? Lanterner. Okay. Jeg kan da høre flere hvor. Du har da godt nok en anden farve, men hvad gør det? Der. Ja. Så fik vi da lige lidt med at gøre godt med. Ja, lad os prøve at gå herover igen. Og en lille form her. Sådan. Sådan, tak skal du have. Sådan. Se. Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Ja. Jeg tror lige, vi skulle få lavet den der lille sengehalløj, så vi kan sove natten bort. Der kommer så mange uger her, når man ikke er klædt på til det endnu. Husk lige at tage den med dig. Så. Skulle vi ikke snart prøve at se, om vi kunne finde nogle sten her. Og de der banditter, dem tør jeg sgu ikke rigtig røre med endnu. Fordi de slår der ting og sager i stykker. Ved du hvad? Prøv lige at se, om vi kan finde til nogle sten her. Hvad er det for en tandbandit? Okay. Kan jeg vide, om det er bedre at bruge en skovl? Om de så er så genstridige. Jeg kender ikke Morten, så vi må jo forsøge at se, hvad der sker. Jeg synes, jeg kan høre klubben af lava. Det skal da nok passe. At der også er sådan noget djævelskab lige her. Nå, hvor mange må vi skal have? Må vi have nok? Jeg kan ikke huske det.
må vi hellere lige få lavet noget, der er lidt mere effektivt. Sådan. Og kunne det ikke være rart, om vi kunne koge noget af det med, det tror jeg. Det vil nok være en god ting. Hosa. Nå ja, det er også en ny ting. Når man højreklikker med sin skov, så kan man tage græsset væk og lave stier for eksempel. Lad os lige få gang i den der, når vi lige får fat i noget charcoal. Ellers så. Sådan. Så vil den lige stå og brænde lidt. Så kan jeg jo lige få tid til at gå med og fælde lidt mere træ. Og kan jeg vide, om vi er i Finland. De har da kun birktræer her. Nu kan vi lige så godt få slidt den træøkse op her. Så går den jo ikke til spil. Så, hvad siger vi så? Har vi fået lavet lidt? Det har vi da. Så skal I bare se. Så kan vi få bøf til aften. Det er altid godt med en god bøf. Undskyld. Nej, hvad? Hvis jeg skulle sige lidt om mig selv, for eksempel. Jeg er jo ved at være en ældre herre, og mine børnebørn, de har jo foræret deres morfar en Minecraft her for en del år siden. Og den spillede vi jo lidt. Så blev den lagt lidt på hylden, og nu er jeg blevet bidt af det igen. Og straks var børnebørnene der. Morfar, du skal lære at lave en YouTube-video, så vi kan se, hvad det er, du laver, og så skal du lægge dem på YouTube. Så det kan morfar ikke finde ud af. Så må du lære det, siger de. Og det prøver jeg så på. Fordi at man snyder jo ikke sine børnebørn, når de har været så flinke at give en noget, et spil, som de også selv kan lide. Og så kan jeg da også godt fornøje dem lidt. Så kan de grine lidt af deres morfar. Men jeg er nu egentlig blevet temmelig bidt af spillet selv. Fordi jeg synes, det er utroligt, hvad man kan få ud af nogle firkantede blokke. Det har fascineret mig lige siden jeg så det første gang. Så det prøver vi lige
Man skal jo nok få det lært en gang, men den første gang er det ikke sikkert, at det bliver helt godt, men hvad er det, man siger? Man skal lære af sine fejl. Og dem skal jeg nok få at vide, at jeg har lavet mange af. Men det gør ikke noget. Det kan jeg godt klare. Nej, for mine børnebørn, de siger, morfar, du hører lige nøjagtigt til inde ved Slejs og farmand inde på Rynkebo. Det er også nogle gamle næser. Og så sagde jeg, okay. Og så måtte jeg jo til at følge lidt op på, hvad var det for nogle gutter? Og det må jeg da godt nok sige. Det er da et par fantastiske mennesker, lyder det til. De kan også få tiden til at gå med Minecraft, som jeg troede kun var for yngre mennesker, og ikke en gammel næse som mig. Men det er også for voksne. Så det er helt legalt at spille Minecraft, selvom man er blevet plus 30 i hvert fald, ikke? Så det hygger jeg mig også med. Skulle man ikke lige få lavet lidt fakleriner i år, det synes jeg. Det er ikke så nemt at se noget, når man kommer under jorden. Vi skal ned og have fundet noget guf. Så skal vi se, om vi kan finde et andet sted end en birkeskov at bo i. Det ser ikke så spændende ud, jo. Skål. Og jeg ved godt, at det bliver nok noget kedeligt af i starten, fordi jeg skal jo have lært at redigere alt det her ventetids snud og snader ud. Det er der ingen grund til, at man trætter dem, der eventuelt får lyst til at se på, hvad det er, man laver. Så det må jeg også lige have fundet ud af, hvordan får man skåren lidt i den her produktion. Men det kan vi se. Sådan 6 stykker, det må da lige kunne række lidt. Vi får lige lavet lidt lyseri her. 20 stykker, så har vi da lidt. Og så er det jo gået hen og blevet nat igen. God nat, siger vi så. For ellers så kommer der uge her over det hele. Og det er vi jo ligesom ikke helt gearet til endnu. Den må vi hellere have med. Så kan jeg se, at den har det her auto-jump-halløj. Det tror jeg nok, jeg slår fra på et tidspunkt. Jeg vil godt selv bestemme, hvornår jeg hopper og hvorhen. Jamen dog. Men der har vi jo lidt sugarcane. Skal vi tage lidt med dem? Nu får vi det også for en gang. Og hvad det er lidt for tidligt, men nu har vi da et par stykker at starte på. Men det er en fantastisk god ting med sådan en lille kort oppe i hjørnet der. Så kan man ligesom se, hvor er vi på vej hen. Nå da, der kommer der vist nogle her. Er der foretræk? Ja, det kan da godt ske. Nå. Vi kommer over i en ny træstak. Nu hedder det bare Darkwood. Nå. Det ser da også lidt kedeligt ud, men vi kan da... Der er et trætrop klatre her.
Det er så moderne. Klatre alt muligt. Vi ser, om vi kan komme over og se, hvad der er på den anden side herovre. Mere træ. Og endnu mere træ. Jamen da. Ja, træ løber man da ikke tør for her, det kan man da sige. Hvad er det? Hvad var det, vi fandt der? Et sørøverskib, tror jeg. Der skal vi nok lige have lidt mere tøj på, inden man skal slås med dem. Men skulle man ikke lige sætte et waypoint eller et eller andet her, så vi kan finde tilbage til sådan en skude der? Det tror jeg da, det vil være smart. Og som I nok kan se, man er jo død en gang. Eller to. Vi sætter der lige ind der, så skriver vi da lige, jeg tror det er et sørøver. Det tror jeg det er. Den må vi heller lige igennem. Den skulle vi da nok lige tilbage og kigge på et tidspunkt. Men hvad har vi herovre? Forresten, jeg tror da, vi har sådan en eller anden smart knap her, hvor vi kan gøre sådan. En venminer hedder det vist. Den var sgu da effektiv. Den har jeg da helt glemt alt om. Så skal jeg da lige love for, at vi får samlet nogle træstakke i en fart. Det skal vi så ikke bruge. Vi skal ned og have fundet et eller andet sted, hvor vi måske skulle slå os ned for en tid. En lille startbase måske. Men vi burde da nok måske finde et lille bjergeområde. Eller, hvad var det? Et hul i jorden. En ravine. Nå da. Jamen, skulle vi tage ned og kigge på den? Det kunne vi da vist ikke godt, kunne vi ikke? Det tror jeg da lige så godt, vi kunne. Så. Ja, der er kun store trin tilbage. Vi tager der lige lidt sten her. Så må vi da heller lige lave, så vi kan... Så vi eventuelt kan komme op igen. Se, hvad har vi herovre? Er det ikke... Det ligner der noget kulværk. Hvad har vi her? Lead. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Men det kan vi jo se på. Kul, det er da vist en god ting. Og kan jeg vide, om man kunne? Det kunne man da. Det er da smart. Den knap, den skal der vist bruge lidt mere. Hvad har vi her?
Det ligner også noget, vi skal bruge. Det var vist lidt jern. Kobber, det ved jeg ikke, om vi skal bruge lige nu. Det er nok ikke sådan noget, det lige pt. Ja. Den der, den kan vel falde lige ned i hovedet på os, ja. Nå. Det lyder da som, der er ugle i mosen hernede. Det var der som ikke. Nå. Jamen, den kan da også være et andet sted, jo. Så har vi jo lidt mere at gøre hernede efter. Tin. Er det noget, vi skal bruge? Ja, det er det jo nok til et eller andet. Hvad gemte det sig herinde under? Vi bruger lige den der smarte knap der. Og det kunne vi da gøre en gang til, tror jeg. Ja da. Sådan. Det går da rimelig fint med at hente det her halløjsa. Så skulle vi så ikke lige prøve måske at finde den sted. Sådan, så skulle vi kunne komme op. Men nu fik vi lige nogle startting her. Der var det der skibshalløj der, så skal vi et andet sted. Skulle vi prøve at se på kortet? Hvor er vi er der? Skulle vi så ikke lige prøve at vende næsen mod nord? Se hvad vi kan finde af gode ting og sager. Om vi skulle være heldige at kunne finde et eller andet spændende sted. Så vi svømmer lige en tur. Sådan. Og jeg skal da love for, at vi landede i en birke skovshalløjsa biome et eller andet. Ja, med. Men jeg har mad lige nu, så jeg har ikke brug for jer lige pt. Se. Der ser ud til, at der kommer noget andet landskabstype derovre. Ja da. Lad os tage overse, hvad der sker herovre. Om vi måske skulle være så heldige, at vi kunne finde en village. Det ville da ikke være dumt. For sådan nogen er der formodentlig også et eller andet sted. Det ser mig da godt nok lidt flat ud. Jeg vil have nogle hills. Nå, nu bliver det nat. Åh gud, vi skal da have spist noget mad. Ellers så kan vi jo hverken gå eller stå. Det var bedre. Så sover vi lidt igen. Hvor vi skal
bevæge os henad og se. Så vi har lidt dænstejerne. Vi skal gå det, mener vi får almindelig iron ores. Ja. Men skulle vi ikke lige fælde sådan en stor træ? Det er da så hyggeligt. Bum, siger det bare. Og væk er det. Og stakkene, de vokser. Men det slider også lige på ens økse, skal jeg hilse at sige. Nå, jamen, så må vi nøjes med det træ, vi har. Se, der er der lidt bjerghalløj herovre, ikke? Eller hvad, vi hopper lige herover en gang. Skulle vi så ikke bare prøve at begive os ind her? Se, der fandt vi jo noget, vi kunne bruge med det samme. Ja da. Så gik den også der. Nå, jamen, det gør som heller ikke så meget. Så laver vi der bare en mere. Vi finder lige vores ovn og vores crafting muddlefoot her. Sådan. Og vi laver lige en stenhakke. De er billige i drift. Selvom de ikke holder til alverden. Så må vi lige hakke ud. Så kan vi lige så godt lige lave en midlertidig hytte her, mens vi lige finder lidt gode ting og sager her nede i. Vi prøver at grave lidt ned i dybden og se om vi kan finde nogle bedre ting at gøre godt med. Se, da vi har så meget træ, skulle vi så ikke lige tage og lukke ud til omverdenen, så vi kan få arbejdsro her. Det var dog nogle fine døre. Åbent til. Sådan. Her sætter vi den lille dør i. Sådan. Så kan vi jo lige så godt prøve at gå ned i dybet. Og jeg skal nok redigere alt det her sindssygt trivielle bankeri fra. Det må jeg nok hellere love jer, at det skal jeg nok finde ud af. Okay, og ler. Kan jeg vide, om jeg ikke også havde lagt Tinkers Construct ind her, så var det jo skal vi bruge masser af ler og grus.
der er vigtigere. Lige til at starte med i hvert fald. Så vidt jeg husker, så skal vi vist et godt stykke ned. Level 10-12 stykker eller noget. Vi skal ned på for at finde diamonds og sådan noget. Så det er jo bare slavevejen nedad. Der kunne det sgu da nok have været rart at have lidt bedre værktøj, men det har vi ikke til at starte med. Så må vi klare os med det værre. Hvad er nu det for noget? Zink. Det kunne vi tage det? Ja, det kunne vi faktisk godt, men vi har ikke mere plads. Nå, så må vi lige op og gøre noget ved det. Så må vi lige have læsset lidt af. Så må vi lige lave en fiddlyhut kiste her. Se, dem kan vi jo bare sætte derovre. Okay, så kan vi bruge den sorte til sten og gravel og de gode år og lidt tin og hvad fandt vi mere? Vi har fået en masse af guld i hvert fald. Så smider vi bare alt andet skram deroppe. Så må vi se, om vi får brug for det på et eller andet tidspunkt. Og uld har vi ikke noget brug til lige nu. Jord heller ikke. Den der kan vi da lige tage lidt med af, hvis vi skulle. Det der skal vi heller ikke bruge endnu. Skulle vi lige slide den der gamle. Og døre skal vi ikke have flere af. Sengen, det kan vist også godt være det samme. Så må vi ned ad stigen igen. Det må være en ny overtype. Jeg synes ikke, jeg har stødt på den før, men kom vi lige til en hule, eller hvad? Det kunne da godt se sådan ud. Vi prøver lige at se, hvad det er, vi går ned i. Det lyder i hvert fald som om der er noget vand. Nå, det var måske ikke så dårligt alligevel. Så.
Sådan. Og det der, det kunne jeg lige så godt se på. Nu vi var her. Nu må jeg heller lige sætte en fakkel. Water crystal. Den skal vi altså ikke bruge den lige nu. Så den går vi lige udenom. Nå, da. Jamen så er det jo passende. Så er det jo tid til at komme op og få smeltet noget af det jern, så vi kan få lavet en ordentlig øks. Eller en ordentlig hakke. Ja, hvad for en? Det lyder som, der står en eller anden udenfor. Det er en witch, står der. Okay. Single, det ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal bruge til. Nå, men det kommer der nok en eller anden løsning på. Kan sengepæderen stå der? Men jeg kan se, at den er der også ved at have været rimelig lang efterhånden, så jeg tror ikke, jeg når mere lige i dag. Nu må vi se, hvor meget der bliver det, når vi får redigeret lidt de ting her. Så. Men jeg lover, der skal nok komme mere, hvor det kommer fra. Så hej så længe, til vi ses igen.